Eriksson, der går og tager sig til hovedet. Flot Brøndby-spil. Ja, det kan ikke være overspillet. Han tager sig til hovedet. Den må være smartere her. Holmén kommer udenom Carlsen, og så Holmén bliver ved. Og så står det 2-0 til Brøndby. Fremragende solotur af Samuel Holmén der. Har ikke lavet så mange mål. Har faktisk ikke scoret i SAS-ligaen før i dag. Hans første SAS-ligamål scorede altså også i pokalfinalen i torsdags. Nogle flotte mål, de laver Brøndby her. Nej, det er rigtig, rigtig godt det her. Det er altså en brydekamp mellem Holmén, der søger ind på Morten Carlsen her, og så er det altså en brydekamp, hvem der er stærkest. Holmén slipper at lave lige en kanal der. Sparket for inden, værsgo. Og så bliver det 2-0 til Brøndby via målscorer med overlegen udført af Samuel Holmén. Samuel! Ja, han vil gerne på det finske landshold. Og jeg skal love for, at han gør, hvad han kan i øjeblikket. Pokalfighter. Målscorer i torsdags.